er Ole V. Hansen og Bo Blankholm Petersen. Boldsponsor er Nykredit, hovedsponsorer Dong Naturgas, Stimorol, Hermann og Hornbæk. Alle ønsker en rigtig god fornøjelse. Foran med nummer 25, Christian. Thank you.
det blev 3-0 denne gang ved nummer 29, Jerry. Let's go!
Det blev 5-0 til VB, der var selvmål med nummer 12, Erik Nygaard.
og der er foretaget nogle udskiftninger i halvlejen. For Skive er nummer 10 Peter Okslund og nummer 12 Erik Nygaard udgået, og en er kommet nummer 11 Rune Bak og nummer 13 Johnny Lindhardt. For VB er udgået nummer 26 Nikolaj Jørgensen, og en er kommet nummer 15 Michael Madsen. Nummer 20, Kasper! Thank you.
Foretager udskiftningen, udgår nummer 20, Kasper Dalgas. Ind kommer nummer 24, Kenneth Plus. Thank you.
Skive foretager udskiftning, udgår nummer 9, Bo Nielsen. Og ind kommer nummer 3, Henrik Damsgaard. Foran denne gang med 7-0, målscore nummer 24, Kenneth. Yeah.
for tredje gang nettet Christian Keller, denne gang til 8-0. Christian! Det blev 9-0. Nummer 24 med målscore, Kenneth.